Okay, hej og velkommen til, hvad nu er dagens personlige spørgsmål? Jimmy er bøsse. Jimmy er jo bare bøsse. Ja, lad os bare tage den lette der. Har I et forhold? Har I et forhold? Har vi et forhold? Har vi et forhold? Ja, det er det, hvad det hensyder en til. Ja, det ved jeg ikke. Det må være os to. Lad os spørge vores forfatter. Ja, hvad siger du, forfatter? Ja, vi har gæsten i dag. Vi kan lige vise jer gæsten. Det var det der med, har I et forhold? Er det os to? Nej, det er bare for sig. Okay, også. Jeg har et forhold med Martin. Bromance! Ja, jeg har et forhold, men det står ikke på Facebook. Eller Twitter. Det. Eller Tumblr. Eller to steder. Og jeg hende jeg er i forhold med, hun sidder hernede på gulvet. Jeg er totalt asocial, fordi hun gider ikke være på en video. Men vi har fået hende alligevel på video, mens hun sagde sig. Så det er fint nok også, hvor hun sidder og råber sig. Det var så. Det kommer I til at se lidt senere. Det var så dagens personlige spørgsmål. Yes, sir. Gurlig!